orienteringsløb med højdemeter, kulde, distance og fællesskab. Der skulle klatres over små søer, klatres op i masterne på fregatten Jylland, og ikke mindst kæmpes over høje bakker og op fra dybe dale i dødishuller i Nationalpark Mols Bjerge. Jeg hedder Trine og bor ved Juelsminde. Og til daglig der arbejder jeg hos Vejle Kommune ved Natur og Friluftsliv. Og når jeg er her i dag, så er det fordi, jeg prøvede det sidste år, og det var en helt fantastisk oplevelse. Så jeg er meget spændt og forventer, at jeg vil få et fantastisk eventyr herude i Mols Bjerges eventyrlige landskab. Og jeg hedder Erik, og jeg bor i Husby sammen med Trine. Og jeg har også fordi jeg ville egentlig også have været med sidste år sammen med Trine, men jeg var syg, og så kom jeg ikke med. Og så er jeg super glad for at være her i dag, og glæder mig så meget. Jeg har haft sommerfugle i maven på vej op i bilen heroppe, da jeg så, der var sne på bjergene. Og, jeg er her for at få en fed naturoplevelse sammen med Trine, og det glæder mig rigtig meget til.
Jeg vil sige, starten det var jo helt forrygende. Det var dejligt at starte ud med en masse krammer. Altså Lasse og Thomas, de er jo helt fantastiske, og de kan virkelig skabe den skønneste stemning. De blødeste løbsarrangører i Danmark. Ja, de bedste. Altså. Også de bedste. Ja. Det er rigtig hyggeligt, det er det godt. Ja, og den stemning breder sig også. Altså, det var en rigtig, rigtig fed start, og man kan bare mærke, at alle er glade for at løbe derude, og alle er klar til at hjælpe, og give en krammer, hvis de har lyst til det, eller måske lige pege en lidt i retning af posten, hvis man er lidt altså hvis de ser, at man er lidt ude i en gal retning, så skal jeg lige, den er derovre. Det er super dejligt. Især for sådan som os, som ikke lige er sådan dem, der er toppen af poppen til at orientere sig, ikke? Så, så det har vi været glade for. Der er jo masser af eventyr i Mols Bjerge. Rigtig, rigtig mange smukke udsigtsposter og stier og dødishuller, lavninger. Vi har set rigtig, rigtig mange smukke ting. Vil sige, at orienteringen den har været sværere i år, end den var sidste år. Og det kom sådan en lille smule bag på os. Men det har vi taget til efterretning, så vi må se at hjem og øve lidt, tror jeg. Vi kan starte med at øve igen i morgen. Ja, det gør vi så. Men altså, det var en super rute. Meget, meget flot. Der er ikke noget at klage over. Det er også dejligt med skrænter og op og ned. Altså, vi tog jo nogen på numsen ned indimellem det her også. Også lidt festligt. Jamen, jeg tror også, der var også nogle... Jamen, det var også ind over væltede træer og noget vand, så man kunne risikere at få våde fusser, ikke? Men... så synes jeg også bare, det er også bare skønt at se altså naturen heroppe sådan på den koldeste vintertid, ikke? Et tidspunkt, hvor man ellers måske ikke normalt kommer ud i Mols Bjerge, så oplever ens eget land på sådan en lidt anden måde. Altså det er lidt ligesom at tage på en rejse. Altså det det er noget, man ikke lige glemmer. Nej, og det er lidt ligesom at få lov til at være i en tidslomme for en weekend. Så. Det er lidt flot og sjovt og hårdt. ja, det er det også. Ja. Og I ser trætte ud. Det er vi også. Så vi skal snart ned i soveposen, tror jeg.